Okay, you ready, man? Yeah, I'm ready, man. What is this? What is this? For what? Why? I troede nok ikke, der var flere mulige måder for mig på at clickbait JK, men det er der faktisk, og den her gang er det ikke bare sådan et easy clickbait, hvor jeg bare lige smider mit titlen for ingenting. Jeg har ham rent faktisk med. Velkommen til kanalen, JK. Tak for det, man. Sætter pris på, at jeg må være her. Eller det gør jeg ikke, men jeg er her. Altså, jeg tror, det er mig, der sætter mere pris på, at du er her, faktisk. Ja, du skal huske, jeg skal jo køre videre, efter du sagde din draft med mig. Eller, jo, det er kinda. Jeg var teknisk set med, uden at være der. Du sagde, jeg var arrogant, så nu kører jeg videre på arrogant-rollen. Jeg vil sige, hvis jeg ikke ligner en lige nu, der tager det meget seriøst og viser respekt over for dig, for så ved jeg ikke, hvad du mener. Nå, fortsæt. Ja, det kommer til at blive sjovt at redigere det her. Så det, hvis det, der skal ske, det er, altså, no bullshit med den titel. JK skal literally bygge mit draft. Jeg skal arbejde. Du skal faktisk gøre noget for en gang skyld. Jeg ved godt, du ikke er vant til det med dine egne videoer, men nu skal du så til at lave noget ordentligt. Så det, der sker, det er, at der kommer sjovt nok 5 spillervalg frem. JK skal egentlig bare sige tal mellem 1 og 5. Det kan være hvad som helst. Han ved selvfølgelig ikke, hvilke spillere der er at vælge imellem. Jeg troede, du skulle bygge den, hvor jeg vidste, om det var. Men nej, hvad? Var det sarkastisk? Nej, det var faktisk oprigtigt, jeg troede. Jeg troede bare, jeg skulle bygge draften for dig. Nej. Det skal være sådan, altså det skal virkelig sådan, vi skal se, hvor godt det kan blive ved, at du egentlig bare sidder og laver et fuldt... Det er literally dig, der laver et blind draft, det her. Okay. Det rater jeg. Anyway, man, vi hopper ud i det. Jeg tænker, vi gør det samme med formationen også. Why not? Så vi er klar her. Laver et draft, og JK, du siger bare et tal. 2 sek, jeg skal lige... Jeg håber ikke, det kommer til at op. Yes. Hvad? Fuck, hvad det der. Okay, jeg skal bare sige tal. Ja. Okay, må jeg vide, hvad vælger du formationen nu? Ja. Jeg kan godt se, at der er 2 på 5, 1 på 3 og 2 på 4. Det er forkert. Bare tag den ned i bunden. Ned og tag den nederste. Den allernederste? Ja, 4-3-3, parentes 4. Oh my god, det var den absolut værst mulige. Det var sådan 5-2-1-2. Det kom. Nå, vi er ved den første spiller, JK. Du fyrer bare. Og du lød ikke så hype over en bestemt spiller, så det var sikkert 5 trays. Altså det er 5 sådan okay, sådan midmøde. Okay, så tag Hazard nummer 4. Det var... Ja, okay, hvis det havde ramt spot on, så havde jeg sådan questionet hele min existence lige der. Men, nej, det var David Silva. Okay. Dem der er nu, der er i hvert fald... Der er en rimelig banger her. Det er synd, for du får Icardi nummer 2. Oh my god, JK, let's go. Det er Frank. Frank? Frank Christensen fra FC Midtjylland? Ham der Frank, træneren fra Brentford. Frank Vam. Det var det var også lidt gross. Det rater jeg faktisk. Okay. Fin start indtil videre. Vi har videre til næste angriber her, og skal vi se, om det bliver der godt, og det er okay. Bare tænder mig et hurtigt videre. Ja, så det var faktisk trash. Det var trash. Okay. Ja, selvfølgelig var det. Jeg kunne godt se det gross. Hvis ikke sige det. Vi skal have en midtbane, Jack. Du kører bare. Hvad snakker vi? Venstre, midt, central, midt, offensiv? Central midt. Okay, tag Modric nummer 5. Det var overhovedet ikke tæt på. Det var Jo Martinho. Men hey, okay, igen, vi mangler en CM nu, så er vi allerede færdige med midtbanen, så ja, hey, det var meget sjovt. Vi tager, den der Valverde 91, så god, den burde du tage, den er nummer 3. Ja, du mener Inform de Jong, så vi har et link indtil videre ud af 5 spillere. Let's go. Vi har 4 forskellige ligaer. Hvor er det kritisk. Men okay, vi hopper videre ned til forsvaret. Der er hele 5 spillere at vælge her, JK. Ja. Vi lægger ud med de 2 wingbacks. Ude på venstre bakken, eller der venstre wingback. Der får du Jordi Alba, 89, og han er nummer 2. Det ser ikke særlig godt ud det her lige nu, JK. Det er så endnu en liga, vi får tilføjet til... til draften nu. Det var simpelthen AXTS Inform. Ja, du ved, jeg godt kan lide, når vi spreder nationaliteterne, Kraus. Brexit means Brexit. Okay, det her er altså højre wingback nu. Højre wingback? Det er trash. Okay, så tag nummer 2. Ja, det havde været... Okay, han linker til De Jong. Så er 3 centerbacks. Let's go, yes. Let's do this. Ja, okay. Der var en U. Der var en Ramos. Champions League selvfølgelig. Ham kan du godt tage. Han er nummer 4 jo. Ja, hey, okay, det er så ikke Ramos, men det var den, jeg håbede på det 2, anyways, det var Van Dijk. Måske kan vi få noget godt link her ved side, okay, ja, du siger, ja, det er trash. 3. Ja, det var sådan, alle sammen var den bedste, jeg kunne vælge der, det var Jannik Vestergaard. Seriøst? Ja. No offense, Jannik, så er det skidt. Okay, vi mangler en centerback, så er vi færdige med forsvaret. Ja, okay. Det er okay. Der. Altså, Laporte linker trods alt lidt, så tag Laporte nummer 2. Nummer 2, for fuck.
Det her draft her, ikke? Ja. Ja, det er det bedste, du nogensinde har set. Skal han keeper? Okay. Noget, du gerne vil have? Jeg vil faktisk helst ikke have nogen af dem. Start 11'eren er slut, og vi har tre links. Ja, okay, let's det er go. Er du klar? Vi kører tempoet lidt op nu. Er du okay, med? Okay, kom. Lidt mere speed. Ja. Er du klar? Målmand, bang. Ja. Er han ude? Ja. Sige, han er der. Jamen, han er der nu. Kom. Okay, Ederson er to. Nej, nej! Tag du pis? Er det rigtigt? Ederson er nummer to. Oh my god, det her, det er... Det er ikke pre-recorded, I swear to god. Ej, så havde jeg nok gjort din draft lidt bedre indtil videre. What? På toppen, kom. Da du først sagde Ederson, ikke også var sådan lidt, oh no, så sagde du to. Men han er ikke okay, linker han ikke bare lidt? Altså, oh my day, altså han ligger til virtual, ja. Og han ligger til Miranda også, fordi han er brasilianer. Det er det. Let's go. Hvor er det sygt, det der. Okay. Ja, fair. Fair play. Det er også på tide, ikke? Altså, det ved jeg ikke. Det udrører både for spillerne, for snubberne rigtigt. Det er faktisk iskoldt. Nå, vi kører videre. Jeg sagde lightning, og vi bare brugte et minut på den der. True. Du kører bare. Et. Det var Dani Carvajal, som faktisk var okay. Det er faktisk okay, er fordi han kan starte det Suarez derved. Fair play. Hopper videre til næste. Endnu en forsvarsspiller her. Nummer to. Ja, det hele var trash. Vi lader ligesom det, der ikke skete. Okay, har du videre? Det er så, midtbane nu. Okay. Det er headliners Wijnaldum. I got you. Hyperlink til virtual. Ja, lige præcis. Det er faktisk ikke dumt. Så kan vi lige gøre sådan der. Og han linker også til... han linker til De Jong. Han linker til David Silva. Bonsumet. Kom nu. Jeg er fan. Det begynder at lide nu. Nummer 4 er den næste. Nummer 4. Ja, så døde hypen så. Mangler 5 spillere endnu ude på reserverne, og det er nu vi skal redde den, Jackie. Det er nu vi skal redde den her draft. Ja, jeg prøver ligesom. Ikke så meget pres. Nej, sorry, Jackie. Jeg ved ikke, jeg forventer meget af dig. Du sidder og laver en draft, som du vidt ikke kan se, hvilke spillere du vælger. Og ud til næste spiller her. Og her. Okay, der er en spiller her, jeg godt kunne tænke mig faktisk. Ja, okay. God reaktion. Det er også fedt, når jeg kan få nogle icons. Så tag nummer 3 og hygge dig med en icon. Ja, det var så Javi Martinez, men... Fremtidig icon. Okay, fair. Måske... det ved jeg ikke, måske? Nej. Nej, fair. Hey, der er en icon her. Der er en icon her, JK. Okay, så tag ham. Han er nummer 5. Det var Fernandinho. Hvilket faktisk er bedre, fordi det icon, det var højre bak Carles Puyol. Okay. Det var rimelig trash, ja. Hvilket Fernandinho... dårligt udvalg af spillere, du har fået, lyder det til. Det er faktisk virkelig, virkelig elendigt. Okay, mangler lige få spillere endnu her, og... Okay, JK. Okay, der er stort pres på dig. Der er stort pres på dig den her gang her. Hvem er det? Sig det. Det er Moments Ronaldinho. Jeg vidste. Hvorfor vidste jeg? Jeg skulle legit have callet det, for jeg legit tænkte, det var ham. Okay. Okay, det er sygt. Ej, jeg skulle have sagt det. Nå. Moment Ronaldinho. Ja. Åh, Cross. Jeg har dig som en rigtig fem. Jeg har dig. Tag den træer. Tag den. For fuck's sake, JK, you fucked it up. Var han 2? Han var nummer 4. Ja, det havde jeg aldrig været. I stedet for fik vi Mbappé i Shapeshifters. Hey, det er et godt kort. Det er faktisk true, men jeg kan ikke rigtig bruge ham til noget. Nej. Ikke med den, der synes flyder i hvert fald. Jamen, vi har en spiller tilbage, JK, og som det ser ud lige nu, så er der ikke noget som helst, der kan redde her draft. Men hey, vi har været i det her. Yeah. Okay. Der er noget lun her. Og han er... Nummer 1. Ja, okay, jeg tager det gerne. Det er, Moments Jens Lehmann. Okay, så du fik jeg gerne. Jeg tager det faktisk gerne, ja, den der var ved siden af nummer 2. Det var Sol Campbell. Og også, Moments. Også i Moments. Åh, ja. Det havde været sindssygt. Ja, præcis, så jeg håber det var en af de to. Så Lehmann, det tager jeg fandme gerne. Ja, det kan jeg godt forstå. Så vores draft er 163. Kom nu. Nå, men Crash. Ja, så må jeg godt gå nu. Nej. Nå. No. Okay. Det må du gerne, fordi vi er færdige. Fedt. Nå, vi ses, Chris. Ja, okay. Ses, JK. What the fuck is going on? 2,000 years later. JK? Hey, JK? 2,000 years later. Ja. Så... Det var... Det er for den her draft. Hey, tak fordi I så med alle sammen. Det var hyggeligt. Og tak til JK for at være med. I et video. Jeg kan ikke til det her seriøst. God damn. Eventually. Hey,
Hej Jackie. Oh, hey Gross. Velkommen tilbage igen. Er du færdig med videoen? Ja. Nå, nej, men. Men ja, det var altså draften. Jeg har valgt at optage den her outro sådan lige et par dage efter, jeg faktisk optog den rigtige originale video med JK. Fordi jeg ikke rigtig vidste, hvad jeg ville gøre med videoen her til sidst. Jeg vidste ikke, om jeg ville tage en kamp med holdet, eller om jeg ville bare lave en outro direkte. Jeg vælger så simpelthen bare at lave en outro nu her, og ikke spille en kamp med holdet af to forskellige årsager primært. Først og fremmest, fordi jeg føler ikke rigtig for det. Det er ikke sjovt for mig at spille FIFA. Nogle gange så prøver jeg at gøre noget sjovt, når jeg spiller kampe. Og nogle gange har det succes, men andre gange, det er sådan lidt en 50-50. Det er hit or miss. Nogle gange er det fedt, nogle gange er det fedt. Jeg føler ikke for det lige nu, også fordi videoen sparer ud. Jeg er rimelig træt. Ja, der er flere grunde bag. Sådan er det bare. Men også fordi jeg egentlig gerne vil høre jer. Synes I, det skal være med fremover, hvis jeg sidder og spiller en draft her? Eller laver en draft, vil I så gerne se, at jeg rent faktisk spiller en kamp med holdet, også selvom det bare er noget useriøst, bare noget for sjov, eller vil I, synes I, det er fint at bare se, at jeg laver selve draften? Jeg må høre, jeg synes om det i hvert fald, fordi så vil jeg selvfølgelig tage det med til overvejelserne, fordi hvis jeg sidder her og ikke tager kampen med, men der sidder en masse af jer, der sidder og tænker, jeg vil faktisk gerne se, at jeg spiller en kamp med holdet, så vil jeg selvfølgelig gerne gøre det fremover. Men ja, ellers som I kan se, så har vi altså holdet her. Det blev det altså til igen. I alt blev det altså til 163 rating. Very nice, som vi fik fra JK her, og ja, det blev måske reddet en lille smule hen mod slutningen, men det er jo ikke lige frem, fordi at der er særlig meget råb raffer ved det her draft her overhovedet, men hey, we tried, jeg synes det var meget sjovt, jeg synes det var meget skæg, og selvfølgelig også skud til JK for at have lyst til at være med her på kanalen. Jeg ville måske normalt sidde her og sige, åh, husk at tjekke ham ud og sådan noget der, men jeg er rimelig sikker på, at nærmest 100% af jer, der sidder og ser den her video, godt ved, om JK er. Hvis I gør, så er der selvfølgelig længe sammen ned, hvis I sådan, hey, altså, hey, han kan få et charter for mig, let's go. Vi har faktisk også lavet en video på hans kanal, vi har altså lavet en Foot Draft Bingo, en serie, han lige har startet på i episode 1, var med Dingo. Jeg har været så heldig at få æren af at være nummer 2 i den serie, så derfor, som sagt, hvis I har lyst til at se det, så er der link til hans kanal, hvor I kan gå ind og tjekke videoen ud, hvor både ham og jeg er med. Det var faktisk virkelig, virkelig sjovt at lave, så jeg kan godt anbefale at se videoen. Men ja, ellers, lad mig høre, hvad I synes om det. Lad mig høre, hvad I synes om at lave nogle collabs her på kanalen. Synes I, det er fedt, at jeg har andre med, specielt sådan som JK, som jeg ved, der er mange, der gerne vil se. Kunne I tænke jer at se flere? Skal der være andre YouTuber med? Danske FIFA-YouTuber med for den sags skyld? Lad mig høre, hvad I synes om det. Og generelt, I kan godt give at se draft her på kanalen. Jeg vil faktisk virkelig gerne høre noget feedback, fordi det er ikke, fordi jeg oplever det særlig tit, men når jeg gør, så vil jeg gerne have, at det er noget, der altså jeg kan være stolt af, og noget, som virkelig har substans, hvis det ikke giver mening. Så jeg håber, at det her, det har. Lad mig høre, hvad I synes om det i hvert fald, fordi hvis det ikke er godt nok, så er der ikke rigtig grund til at afløbe det. Så hvis der er noget, der kan gøres bedre, lad mig høre det. Jeg tager rigtig gerne imod det. Men over det, så var det altså det for den her video her. Endnu en gang, hvis jeg har nyt videoen, så glem endelig ikke at gå ned og smide et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.